Okay. Ja. Napolini, det er ikke noget mål, mand. Stop. Okay, okay, ved I hvad vi gør? Ved I hvad vi gør? Vi tager EF. Kan vi godt bruge fodbold? Vi kan jo bare gå over på fodboldbanen, der er jo 2 mål. Vi har en levende fodbold. Det er Napolinis mål. Yes! Hvad laver du? Oh my. Napoli, du er fucking taber, du er. Okay. Du ramte ikke målet. Det gør jeg da. Det er ikke tilladt at snyde, Napolini. Ja, Napolini, du må ikke gøre det der. Du skal stå derovre. Jamen, nu står jeg her. Ja, jeg er valgt.